I dag der skal vi til Odense, i morgen skal vi til Aarhus. Vi har næsten udsolgt, men ikke udsolgt den her gang, desværre. Vores musikvideo er lige kommet ud, velsignet. Og Mikas, du er med i musikvideoen, er det ikke rigtigt? Ja. Er du glad for at være med i videoen? Ja. Ja, jeg er glad for, at du ikke har grønt hår i videoen i hvert fald. Men jeg har ikke sådan en, der vorter huller i. En kasket? Jeg vil have samme hat som dig. Vil du have samme hat som mig? Ja. Nå, jeg kan også godt have samme trøje som dig. Den er virkelig flot. Hvorfor er der kamera her? Ja, det er jo. De er fede, mand. Tillykke med dem. Ja, tak. Hvad så? Sig hej til min vlog. Hej, vlog. Vlog. Har det godt, vlog. Vlog. Så er du klar til at komme afsted? Ja, jeg er næsten klar. Når ledningerne passer sammen, så er jeg der. Det er sikkert. Jeg ringer snart. Fedt, mand. Så der går vi i gang med at lave fjernsyn. 3, 2, 1, bum. Ud af kontrol, mand. Vi skal til Odense, og vi skal til Aarhus. I sidste weekend, der havde vi udsolgt. I den her uge, der har vi ikke lige så meget udsolgt, men næsten udsolgt. Vi er klar til at tage til Odense for at flække hele lortet. Det bliver totalt fedt. Og jeg vlogger samtidig med, at jeg laver fjernsyn. I skal ikke sige til mig, det ikke er bavs. Så har vi fået overvågningsudstyr, som om vi er nogle stikkere. Det er kun information om os selv og vores klamme liv. Men du husker at subscribe til min kanal? Altså på YouTube? Ja. Ja. Mener du det? Ja. Sådan der. Helt sikkert. Om. Så kommer du med på YouTube nu. Sig hej til dem alle sammen. Hello. Har du husket at subscribe til min YouTube-kanal? Ja, hvad for noget? Mener du det? Du har. Har du? Ja, selvfølgelig. Mener du det? Nej. Vi kalder de flade patter, mandepatter, balkens patter, alle patter, glade patter, sur patter, store patter, mor patter, sorte patter, gulde patter, jule patter, mini, silly, klamme, varmle, gamle patter, friske patter, stemme patter, løse patter, tysse patter, bøsse patter, tyske patter. Hvor mange øl har du drukket på de 10 minutter, vi har kørt? Rager det dig og mig egentlig? Du er... Ej, prøv at se. Prøv at se, hvor grimt der er her, mand! Nu dobbeltvlogger jeg. Hvor er backstage henne? Okay. Okay, perfekt. Hvor var det? Var det den her vej, eller var det den her vej? Ej, det er så hårdt at gå op med begge arme sådan her. Jeg ligner jo også en idiot, når jeg går sådan her med begge arme op. Så ved du hvad, jeg giver nok slip på vloggen herovre. Det andet herovre, det er lidt vigtigere. Ej, så du fandt ikke noget øl. Kom væk! Du skal ikke slippe mig. Ikke når der ikke noget øl. I kommer ikke ind, før I giver mig noget at drikke. Så er klokken ved at være 5. Vi skal til at lave lydprøve. Åh, Abbas er i huset. Der er sket et eller andet siden sidst. Ja, det må være det her sindssyge logo, der kommer op og hænge. Åh, Amir, han taler ikke telefon. Amir, han arbejder. Det er godt. Vi har mikrofoner slået til, og Munks er stadig slået til, men han er på toilettet, og Balken han kan høre ham nu. Hvad har du lyst til, bror? Drikkepind! Sindssygt! Hvor mange skal vi have af things like those. Some of you spend the baby money by beer clothes. Nu når der er så mange timer til, vi skal på, så kan Balke faktisk bare begynde at producere et beat. Og ude af kontrol, vi vil gerne lave en studentersang til alle de studenter. Hvorfor du siger det? Fordi at... Det er godt, vi siger det, så de der f***koder ikke kan komme og tro, at de laver først. Vi har talt længe om at lave en studentersang, og der er også andre, der skal til at lave en studentersang. Men vores, det bliver den sygeste, det ved alle! Mads, for helvede! Hvad så? Godt at se dig igen! Lige måde. Hvor er nu du fra? Jeg er fra Information. Så det er meningen, at han skal interviewe os, men nu er jeg lige ved at interviewe ham. Så. Det er Mads fra Information, der skriver nok artikler om Danmarks klammeste boyband, der er bestående af Englando og en, der hedder Munk Svino Vecchio, og så Daniel Bergen, du ved.
en af de legendariske producer, der eksisterer her på området her. Yes. Vi ses. Jeg har lagt mærke til, at du tager billeder af alt, hvad jeg gør næsten. Nu skriver du en god artikel om os, ikke Mads? Jo. Er du selv ude af kontrolfan? Selvfølgelig er det. Har du så husket at subscribe til min kanal? Nej, jeg skal da lige en... Der er mange, der har sagt nej i dag, mand. Dig kan jeg altid regne med, Munk. Ingen længere live. Er det min mikrofon? Få solgt noget, lad os ned og få taget nogle billeder, få skrevet nogle autografer, alt det der. Fjernsynet er her igen. Køb vores merchandise! Skal der kraftedet med søs merchandise, man? Har du så at subscribe til min kanal? Selvfølgelig har jeg det. Må jeg lige spørge dig om noget? Har du husket at subscribe til min kanal på YouTube? Mener du det? Åh! Sådan der, man. Er det sådan, man gør det? Så er vi færdige med det hele for i dag. Det er helt vildt så meget god karma og altså dejlige mennesker, der bare kom og tog imod os med åbne arme. Tak for de fine ord, Munk. Trip, man. Man skal have ID med, enten pas eller kørekort. Det har jeg sgu ikke. Og hvis Abbas han har ID, så må jeg ikke betale, medmindre han har hans kort med, men han har ikke sit kort med. Vi har kun kontanter. Hvad skal jeg bruge et kort til? God damn! Ingen kontanter, kun kreditkort. Nu håber jeg, at Balten han har sit ID med og sit kort med. Endelig fik vi et værelse, og den her istænder og frøderne, det skulle vi bare lige vide. Det bliver farligt og beskidt. Goddag, Munk. Jeg tænder nok lyset, når min pizza den kommer. Er det okay? Jeg skal sidst lige have mig noget mad. Men min telefon er ved at løbe tør for strøm, og jeg er total idiot. Jeg har glemt opladeren i backstage-lokalet. Så den ser gal ud. Tak skal jeg. Godnat, du. Så godt. Man kan bare se, der er biler her, der har ramt på. På fuld smadre. Det er roligt, mand! Stop. Hvad sker der for en opkørsel? Ja, stille og roligt. Kom, stille og roligt. Roadhouse. Hvor er vi på vej hen? Yes. Ja, det er f***ing sejt, den elevatus biler. Kan vi spole lige lidt frem her? Det er sgu da en flot udsigt, hva'? Legendarisk udsigt. Jeg har ikke noget med det at gøre. Prøv her. Lad være med at snakke i munden på mig. Hello bro, jeg gider ikke at fucking snakke, da du... Abbas!
Hvad fanden er det for en telefon, du snakker i? Jeg ved det ikke, mand. Har I nogensinde set sådan her før? Ta-ta! Glæder du dig til at se os i aften? Det bliver rigtig, rigtig fedt. Jeg tager helt fra Aalborg. Du tager helt vejen fra Aalborg? For at høre ude kontrol, mand. Bor du i Aalborg, eller? Ja. Eller der er ikke København. Skru af, hvor vi gør. Brrr, lydprøve! Aarhus, vi baller jer! Må jeg godt tage en? Ja, ja. Hvor er fandme sød, man. Hvad, Fawz, hvad sker der på den der? Er den, er den levende eller hvad? Optræk. Folk er klar allerede. Sindssygt. Vi ses, dreng. I må hygge jer. Hvad laver du? Selvterapi. Selvterapi? Ja, det er farmand. Kæde dyr. Jeg ser du, mand. Jeg er erotisk mutter. Det, der skal ske, det er, at jeg skal lave den legendariske vulkan. Jamen, lad os se. Vi skal til at på scenen nu. Det bliver sindssygt! Lad mig lige spørge med Aarhus. Hvad synes I om showet, Jens? You guys, you from Germany? Yeah, from Germany, yeah. A lot of energy, good vibes. You don't understand Danish? Yeah, I understood cocaine. Oh. Thanks, man. Thank you. Thank you. Pause. Hvad synes du om vores show? Det er noget af det bedste, jeg nogensinde har hørt. No bullshit. I'm so good. Oh, Blondian! Ingenlige gang, gang, gang! Jeg elsker virkelig bare udsigter. Jeg kan virkelig stå her og kigge rigtig længe og bare filosofere over livet. Men der er 10 minutter til, at jeg skal være ude af det her hotelværelse, så jeg må nok hellere til at komme derned og møde de andre. Tilbage på Sjælland. Luksus at være tilbage. Folk har været fantastiske. Jeg kan godt mærke, at kroppen man har været i gang. Kommer vi tilbage til et koldt studie, mand. Så skal der bare lige varmes op i den her, og så kan jeg gå direkte til... Coming question! Hvad er Lebro? Du kender det. Yes, yes, yes. Vi tager en common question. Jeg tager et spørgsmål, der ikke skal uddybes så meget. Og David.dk, han spørger mig, hvor gammel er din søn? Og Mikas, jeg tænkte på, det kan du selv få lov til at svare på. Ja. Hvor gammel er du? 3 år. Det er rigtigt. Og hvornår er du fødselsdag? Fødselsdag december. Men jeg glæder til, hvad med en kage der. Det kan være en kagemænd, eller det kan være en kagevind, der mere. Hvem ved? Måske får du det hele på én gang. Yes, yeah! Vil du være? Tusind tak, fordi I så med. Lav de der enge legendariske kommentarer. Like, husk at subscribe. Og så ses vi på næste torsdag. Vi ses!